Nice, dude. En mere toilet. Så. Oh, nice, dude. Dude, one dick ace! One dick ace! Holy shit, jeg går... Dude, what the fuck? Jeg blev sådan helt stille, fordi jeg var bare sådan... This is amazing! Holy fucking shit! Det der lige skal jeg klippe. Fuck, hvad sker der?